Michel, så er vi nået til hovedretten. Ja. Og det ser jo igen fantastisk ud. Jeg har den vegetariske, og du har den på kød. Det er klart. Så kan du ikke fortælle, hvad det er, vi spiser? Ja. Det har vi lavet en grøntsags Gabrielle. Det er sådan en flande, som du bærer ind i åren, ikke? Og der, du har under bord, Julianne, du har en flan også, igen med mokre og karljohan. Der er lidt kastej omkring. Og her, det er en, som jeg kalder pommes d'arfum, med det pommes rosti. Fordi jeg skulle huske, at vi er i Danmark, og så skal det være kartofler på retterne. Det er nemlig rigtigt. Til mig, det er noget helt andet. Ja. Og det smager ikke bedre. Det er 50-50. Det dufter virkelig godt. Det skal være. Og der, jeg har en kalve mørbra, hvor vi har lavet en mousse af karljohan også, og mokre. Og den er lyserød i midten. Så vi smager bare, ikke? Den sovs, den er god. Den gør det. Det er godt. Jeg vil da kalde den sauce royale. Ja, den er virkelig god, mand. Den er så god. Og hvis du har tid, skål. Og godt nytår. Og god jul. God jul.